God onsdag. Min YouTube-penge er kommet. Så jeg har så også fået en kæmpe ældre, en ekstra varmeregning på over 3.500, jeg skal betale snart på måneder. Så det bliver nødt til at spare penge op, så jeg gemt 1.000 af min YouTube-penge. Min YouTube-penge er heldigvis ikke med i mit budget. Så jeg er nødt til at gemme 1.000 af YouTube-penge allerede nu. Og så har jeg glemt, at jeg skulle betale 1.000 der. Så jeg så kun fået betalt 400 her. Men jeg har betalt halvdelen. Der er to betalinger tilbage der. Jeg har de sidste 6.000 også, 600 kroner. Så altså, det er ikke så store beløb, jeg skylder, men altså, selv gæld på få 1.000 kroner kan blive et problem, når man ikke har pengene. Altså, der er mennesker, der bliver hjemløse, fordi de mangler 2.000 til huslejen. De mangler 2-3.000 kroner og sådan noget. Hvis man mangler 3-4.000 kroner, man ikke har venner og familie og sådan noget, jamen, så er der jo mange penge. Så man kan låne, man kan ikke låne penge i banken, man kan ikke låne sine venner og familie og sådan noget. Hvordan folk skal skabe 4-5.000 til en huslejen. Så derfor bliver det et problem også, hvis nu man sådan en ung kvinde, der købte for 4-5.000 kroner tøj. Købte for 4-5.000 kroner tøj og sko. På sådan noget 30 dansk kredit og kosmetik, og man kan købe alle mulige andre. Man kan også købe ting til sit hjem og sådan. Så går det, så man kan udskyde de der betalinger en enkelt gang. Og så skal man betale, og så har man ikke de der 4-5.000. Og så rykker det ud af det her. Så en kasse og alt muligt og sådan noget. Spændende ryger med den der queen. Så er det ikke bare det, så måske de lykkes at betale, så betaler de noget af det. I panik der, så betaler de noget af det, og så står de med 500 kroner tilbage til resten af måneden. Så panik, for så har de betalt noget af det. Og så står de med 500 kroner tilbage på 20 dage til mad og sådan noget. Og ikke selv kan betale en regning og sådan noget. Og alligevel ikke kan betale det sidste. Så der altså, skal ikke købe det der. Det der købt nu og betalt senere og sådan noget, det er sådan en rimelig dårlig dag, hvis man har en lav indkomst. Fordi man kommer ind kæmpe problemer. Jeg skulle lige puste de briller her. Det var fedt igen. Så jeg så heldigvis ikke købt mere nu. Men jeg så fik ikke betalt ned, fordi der kom så lige en ekstra varmeregning. Det er så ikke lige forudset. Det er så derfor, man skal have en opsving. Så jeg bliver nødt til at få spare nogle penge op i banken og sådan. Der er så 1.000 op til, men det er så til min elregning, og så er nødt til at... Jamen, så har jeg så ikke 3.500 til oktober, så er jeg under 3.000. Jeg skal også betale de 600 betaler jeg min madpenge og min lommepenge. Så er der så ikke 3.500 til oktober, så er der så lidt under 3.000, så er faktisk, hvis der er 700-800 tilbage, så jeg tænkte på at spise rugbrød, leverpostej. Spise rugbrød og spejepøls og pålæg og sådan. Og så gemme 2.000 mere til min varmeregning, fordi så er jeg så 3.000 gemt. Så har jeg pengene, synes jeg. Jeg har gemt 1.000 nu, og gemmer 2.000 i oktober. Og så kommer der YouTube-penge der. Min gæld der på den shopkredit, den kom ikke i 0, den er så stedet til lidt over 4.000 og sådan noget, så jeg skal betale næsten 1.400 afdrag. Jeg betaler så et stort afdrag nu, og hvad jeg så gør for november, det ved jeg ikke, om jeg gør. Det finder jeg ud af, om hvordan hernede i slutningen af måneden. Jeg kan sætte den til 24 måneders afdrag. Ej, i stedet for at betale 1.400 afdrag, så kan jeg betale 400 afdrag. Så får jeg 1.000 kroner ekstra på grund af min kontovarme også sted, fordi
min varme har været alt for lav. Jeg har betalt nærmest kun 500 måneder i varme, så. Så den har været for lav i forhold til, hvad jeg brugte. Så. Min kontovarme stiger også. Det er så også plus. Min kontovarme stiger 400. Forkert sko, jeg tager, fordi jeg er stresset nu. Min kontovarme stiger 408 om på måneder. Samtidig med, at jeg skal afdrage over 2.000 om måneden på min varmeregning. Så det er så lige, pludselig 1.500-1.600 kroner ekstra om måneden. Du kan godt se, hvis jeg har haft endnu mere gæld nu, jeg har haft 1.500 kroner. Hvis jeg lige har kunnet klare det, jeg har haft 1.500 kroner efter min regning. Så jeg har haft minus, så jeg har minus 100 kroner. Altså i januar, der havde jeg 1.000 kroner tilbage. I januar var min gæld så høj, at jeg havde 1.000 kroner tilbage. Så jeg har haft minus 600 kroner. Så, men jeg så heldigvis, jeg har aldrig medregnet i min YouTube-penge i min budget. Men nu er der også problemer med YouTube-penge, fordi Google vil se noget skriftlig dokumentation på deres skattebord i Danmark. De vil have det på engelsk og PDF og digital, så jeg har ikke sådan. Nej, de vil have sådan noget Dennis Tax Resident ID eller en mærkelig papir. Jeg har ikke overskud til at lægge om og ringe til skat, og nu vil finde alle muligheder, sådan noget, de vil trække. Google vil trække 24% amerikansk skat måske. Så det må de så bare gøre det, så skal jeg betale dansk skat også. Det der, så er der ikke meget tilbage i YouTube. Så det bliver bare nødt til at være sådan, når jeg lige er på nu. Så der er mange dage tilbage. Det er kun onsdag. Det er onsdag, og først mandag morgen kommer min førtidspension. Og tirsdag skal jeg betale regning, så der er lang tid tilbage til alting. Så må du lige købe noget cola. Jeg køb noget cola og agurk til mit løbestræk og sovsbrød. Så de købte en enkelt session tilbage at spille i online. Serveren åbner klokken 14. Så ligger køkkenrulle og sådan noget. Strop det. For at købe en par køkkenrulle også. Så YouTube-penge er kommet, og selvfølgelig tak til jer, der har set nogle af mine videoer. Jeg laver ikke mit video for at få de der YouTube-penge. Så jeg har fået YouTube-penge hver måned i 6 år. Så de penge hjælper mig jo helt vildt meget nu, når jeg gælder sådan. Men jeg skal så også udnytte det. Jeg skal udnytte den chance, jeg har, fordi gennem 1.000 kroner nu.
Det betyder selvfølgelig også, at jeg skal selvfølgelig ikke på værtshus på fredag og lørdag. Jeg skal ikke i byen på fredag og lørdag og drikke fadøl. Eller på bakken og så.